Velkommen til Sørens Gør det selv show. I dag der skal vi brænde tagpap på. Vi har sådan en dejlig tagflade her, hvor jeg sidste efterår sammen med Helle lavede brændte det andet på. Det var underpappen. Nu skal vi så have overpappen på, og der anvender jeg sådan en Ecopal 500p. Det skulle vist være noget af det bedste. Jeg har selvfølgelig farvet overfladen her. Der er så drysset noget ned i løbet af natten, så det skal jeg så lige gøre igen. Men ellers så er jeg ved at være klar. Jeg har gas heroppe. Jeg har min brænder, og så har jeg ellers vandslangen liggende klar. Hvis nu der skulle gå ild i et eller andet, så er det en del af sikkerheden. Så er det drøjen på. Så ruller jeg først lige en del af rullen ud, for ligesom at få noget længdestyring på, så det ikke bliver skævt noget senere. Jeg kan også se, at jeg kommer til at vende forkert. Men det får jeg sikkert rettet. Så fik jeg den vendt rigtigt. Det er jo den der sorte strimmel der, det er jo den, som den næste rulle skal hæfte ovenpå. Så hvis den ikke er der, så har vi et problem. Jeg ruller opad. Der er en fald på 2% på det her tag. Og det gør ikke noget at rulle opad. Så ruller rullen heller ikke ud over kanten. Det er dejligt. Så har vi første bane på. Vi vil måske gerne lige have haft lidt mere udfløjet her på kanten. Men det må jeg klare i næste bane. Nå, men så havde jeg jo ikke lige fået den nederste del med her. Men den har jeg så lige rullet op og giver den gas nu. Så det går fremad. Bane nummer 2. Jamen arbejdet skrider fremad. Det er lidt hårdt. Hej Eli. Eli er også. Men han er godt med væske. Lige en vigtig note. Det kan godt betale sig at købe sådan nogle baner der, man skal bruge til kanterne. Det er faktisk ret sjovt at stå og skære dem sådan ud af de store ruller. Bare sådan. Så endelig er det sidste søm slået i. Tilfreds med resultatet. Det bliver også regnvejr i morgen, så det er meget fint. Så det er sådan, man lægger et tagpaptag